Her er Jens. Her er Anne. Dette er deres bil. Parret venter deres første barn. Og i den forbindelse er Jens begyndt at tænke, om deres bil måske er for lille. Men hvordan får han solgt deres bil nemt og samtidig får den bedste pris? Han har det. Jens går ind på autocom.dk og sætter deres bil på online bilauktion, og efter 2 nemme skridt er bilen tilmeldt. Nu byder forhandlere fra hele landet på bilen, og bilen er solgt inden for 24 timer til højestebydende, der tager kontakt til Jens og får godkendt handlen. Jens har fået solgt parrets bil, og er nu klar til at gå ud og købe en større. Nu ved du, hvor nemt det er, så hvad venter du på? God handel.